vind en veloverstået kamp mod FC Bridge, der prøver at sætte lidt ord på kampen, og hvad det er, at du og trænerteam har særlig fokus på i et opgør som det her mod en, skal man kalde det, lidt alternativ modstander. Ja, og modstanderen var det måske det mindst vigtige i dag, fordi vi havde brug for at få spillet en kamp og få noget humør. Det giver det altid, når man spiller kampe, og også få kamp-modet ind i spillerne. Vi får lavet et par gode mål, holder os rent bur, og det giver altid lidt til selvtilliden. Eller hvad tænker du om sådan to basic ting? Jamen, det er altid vigtigt at score mål, og det er også altid vigtigt at give selvtillid og holde clean sheet. Så det må vi da meget gerne føre ind i sæsonen også. Jeg er helt sikker på, at vi kommer til at blive endnu skarpere foran kassen. Vi skaber faktisk mange chancer i dag. Men der er selvfølgelig mange steder, hvor vi rigtig, rigtig gerne skal bygge noget ovenpå. Og det bliver rigtig vigtigt i næste uge. Et af målene kommer efter et højt presspil, og det ved jeg, det er noget, som fylder rigtig meget herude på træningsbanen. Hvordan er det at se noget fra træningsbanen blive overført til kamp? Det er helt rigtigt. Der var rigtig mange gode situationer af dem der. Der var også nogen, som ikke var så gode. Rart at se, at der er en, der vi får noget output ud af. Det er også klart, at vi kommer også til at snakke rigtig meget omkring de ting, hvor vi ikke var tilfredse. Ikke for, at vi vil jorde hinanden, men fordi vi simpelthen bare skal blive bedre. Du ser 21 spillere i aktion i dag, hvis jeg har talt rigtigt. Hvorfor er det vigtigt at sprede spilletiden ud over så mange? Jamen det er fordi, det er der, vi er rent fysisk lige i øjeblikket. Rent fysisk er vi der, hvor mange ligger på og kan spille 60 minutter. Og i næste uge, når vi spiller mod Jammerbugt, jamen så kan de spille lidt mere, og det er det, vi bygger på hele tiden. Det betyder så også, at vi kommer til at have endnu mere struktur på holdet, når vi kommer til at se dem fremadrettet. Og det kommer altså også til at klæde vores spil, det er jeg ikke i tvivl om. Og det her med at bygge på, nu kan vi se her i baggrunden, der er nogle af de spillere, der lige har været inde og spille kamp, de bliver pisket frem og tilbage her. Er det simpelthen for at lægge yderligere lag på? Jamen det, der sker, det er, at man kan sige, skal vi spille mere, eller skal vi spille mindre? Det her, det gør rent faktisk, at vi kan komme til at træne hurtigere igen. Og det er vigtigt for os at være gode på træningsbanen. Og derfor løber vi nogle meter ved siden af. Spillerne kan i øvrigt mærke det. De kan mærke, at de er kommet i bedre form. Og det er rigtig vigtigt for os, at vi er i god form, når vi står til den første kamp.